en ting. Får lov til at spille Barbie? Nej, du må ikke spille min Barbie-spil. Det er min Barbie-spil. Er du bange for din mor? Nej. Er der ikke den, der kilder dig? Jo. Jeg tror, det er Ivan. Jeg kom på. Du vil have den. Din lange edderkop. Hvem er det så? Her, Malene. Okay, jeg er klar. Malene! Okay. Hvorfor ringer du til mig? Nej, den her tror jeg ikke kan ringe. Nej, okay, kommer du ikke med? Hallo? Hallo? Okay. Hallo? Hallo? Fuck, de er dårlige til telefonvis. Okay, det var sådan lidt akavet. Jan har stået og snakket til ingenting. Hallo? Det kan være min mor. Nej, fordi det var et privat nummer. Ja. Min mor, hun er ligesom på arbejde, jo. Fuck, et lækkert værelse, man har så. Baby. Nå, altså vi går derinde for lige ind og se på... Se på lad. Nej, der er ikke nogen, der ringer til min. Filmtricks. Hey, Muffe. Jeg sådan, det er fucking lang arm, mand. Hvad sker der af? No! Her, Malene. Griber du? Nej, her! Jeg ved ikke mere. Spejl i vægget, ja. Du fanger mig. Du får altid fat i mig. Jeg er for lækker til det her. Jeg er for swag til den her. Hvad med Som en lille ninja. Hey! Nu har Karoline Vi gider ikke snakke med Karoline. Hør lige til det. Kom tættere på. Skal vi høre Karoline snakke? Hej. Hvad laver du? Jeg er sammen med Emilia. Det er Emilia, der snakker. Ja, det ved jeg godt. Hvad er det? Vi vil bare snakke. Nå, men jeg har lige travlt. Jeg er i gang med showbusiness, så vi er nødt til at sige ses. Hvad? Altså, jeg er i gang med deadline, så vi er nødt til at sige, vi ses. Jeg har ikke tid til at snakke med jer. Hvad er det sammen med? Min søster. Din søster. Ja, min søster. En søster, og hun er på min alder.
Ja, hej. Man skal altid ligge på først. Det har du lært af mig. Men. Fuck, jeg er nice til at gribe iPads. And the showbiz. Så er lige mit hjem ser ud. Så kommer man ind, så er det bare skide dirty. Nå, kun sådan der. Kun sådan lige om morgenen. Ja, det ser ud som sådan en fin ting. Og så... Er du klar til, at vi slukker? Ja, hej. Skal vi sige farvel? Ja. Farvel, grim video.